Ja, fint. Fik jeg lukket døren? Så blev det tid til, bilen den lige skulle have en lille bilvask her. Så... Så kan vi jo lige gå rundt og kigge her, hvad der ellers er af bilen. En gammel Honda Civic 1,4i 3-dørs. Lille fræk Honda i rigtig fin stand. Med kæmpe dingslag. Wow. Se, den er nice. Så blev bilen færdig i bilvasken. Og nu skal jeg hjem. Og et lille bad, tror jeg. Og så ellers bare ind og slappe af med noget YouTube. Eller noget Twitch. Her der stopper optagelserne fra i dag. Jeg har valgt at lave de her vlogs over 2 dage for at prøve noget andet. Så det er i hvert fald bare lige et test. Jeg har forresten lagt mærke til, at kameraet her er svært ved at stille skarpt, når jeg bevæger mig. Det er man så hele tiden skal... Ja, se, der var den. Vi skal da have... Vi skal have kaffe med. Vi skal have kaffe med. Kaffe, kaffe, kaffe. De unge mennesker, de bruger iPad til serie undervisningen. Jeg kan huske, at jeg plejer at løbe frem og tilbage for at prøve at finde dem. Fordi de er jo også andre, de er også andres værksteder end medie. Klokken den er 8:15, og skoledagen starter om 3 kvarter. Jeg må godt drikke en kop kaffe nu, synes jeg. Nu drikker jeg en kop kaffe. Så er de unge mennesker, de er kommet i skole, og de er begyndt at arbejde her. Det er sådan, så når jeg laver de her videoer, så har jeg altid nogle meget kritiske dommere. Så det er dejligt. Min arbejdsdag er gået. De unge mennesker arbejder hårdt. Senere i dag, der skal jeg jo til det der årsprøve, hvor jeg skal spille musik. Så det bliver spændende. Se, det er jo simpelthen en vlogger, jeg synes, I skal gå ind og følge. Han hedder, på YouTube hedder han Let's Try Logging. Og hvis I klikker der, så sætter jeg et link til jer. Så er min arbejdsdag ved at være færdig. Jeg er lige gået herud i haven for lige at få lidt frisk luft. Nu har jeg siddet indenfor i det der studie hele dagen. Der er rigtig mange ting, jeg skal her i eftermiddag. Jeg skal gøre uniformen klar, og jeg skal pudse støvler, og jeg skal stryge skjorte, og jeg skal sætte noder i orden, så... Så er jeg kommet hjem. Nu skal jeg lige have tømt bilen her, og... Der kom taskerne ind. Og så skal vi bare have kaffekoppen. Den skal også i nu. Det gør nu. Yes. Så det var overhovedet klaret. Så blev det lige pusset. Så er det pænt. Så er det klar. Så kører vi kraftedeme så også på. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, det bliver skide hamrende godt. Har du haft en god dag? Ja, jeg har haft en god dag. Så er årsprøven
morgen færdig, og nu vil jeg gå op og spise noget mad, så ses vi bare næste gang. Hej hej!